Kære Poul, sagen er den, at du fejrer en stor og rund fødselsdag, og det er det, det hele handler om. Og du fejrer den i stor stil, har en succesfuld karriere både for Anne og bag dig, og i alle årene har vi været venner. Aldrig nogen kurre på tråden. Når tre skuespillere pludselig dumper ned i en næsten uopslidelig filmserie, er man dybt taknemmelig over, at respekten for hinanden har været så selvfølgelig igennem alle årene. Og det vil jeg nu på din fødselsdag takke og takke og takke dig for, for det har nemlig været en stor fest at kende dig. Det er min barndom. Sikke en sted at vokse op, hva'? Skibe, tennisbaner. Poul Arne Bundgaard kom til verden den 27. oktober 1922. Familien boede i en treværelses villalejlighed i det pæne Hellerup nord for København. Her hele stuen, der boede jeg og min søster og min far og mor. Så kigger man bare derover. Der lå jo Fyrbis hjemsted, Palladium Film. Jeg er en af de få skuespillere, som har haft 70 års teaterjubilæum, fordi de brugte mig, da jeg var 4 måneder gammel, i en Fyrbifilm i barnevogn. Det var som det hele. Filmen hed Professor Petersens Plejebørn, og Poul Bundgaards far fik 5 kroner for ulejligheden. Barnestjernen selv kan stadig huske en af de store komikere. Fyrtårnet var en meget omgængelig og en sød mand. Han tog sig tid og tog altid et par unger i hånden og gik havnen rundt. Og vi var jo klar over, at han var verdensberømt. Han var bare sød. Jeg stod altid og gyngede her og havde det dejligt. Og ja, det var bare hyggeligt og godt. Men så det frygtelige er jo, og det er måske meget skægt, at jeg endnu i min høje alder, når jeg kommer herned i gang med havnen, så står jeg gerne sådan og kigger, om der er nogen, der ser, at jeg tager en tur. Og hvis der ikke er, så tager jeg en tur. Jeg ser, hvad der er her. Den gamle 75-årige tror, han har et barn endnu, ikke? Ej, jeg siger, at den fornøjelse, det er jo tjort ud. Da Poul var 10 år gammel, skiftede faren job. Familien var nødt til at flytte fra de trygge rammer i Hellerup til en lejlighed på det mørke Vesterbro. Det var en meget svær overgang. Men i dag er jeg glad for det, fordi jeg har lært begge miljøer at kende. Og det var nemlig godt. Og det er noget, man kan tage med i resten af livet, ikke? Jeg kan huske første gang, jeg kom ud i gården. Og der havde jeg en meget fin, sådan helt forkert signaludgivende tøj, havde jeg på. Og der var sådan nogle søde gutter herinde. De havde jo ikke altid set sådan en fyr stejle sådan ud. Så sagde han, du Frederik, sagde han så. Så sagde han, der skal du sgu se en skid i et par lærersbukser. Det er sådan noget, man heller aldrig glemmer. Og så løb jeg grædende ind og fortalte min far det. Og jeg vil aldrig ud den gård her. Aldrig. Og så sagde han, jeg har lært, at du må ikke slå på folk, men prøv at daske ham lidt på skulderen. Og det gjorde jeg så. Så sagde han, ja, han er god nok, knægten, sagde drengen. Så det var sådan en stor dreng på 12 år. Ikke? Og så blev man sådan. Ja, så faldt man til her. Rud Kofod har som journalist fulgt Poul Bundgaards karriere tæt i de seneste 30 år. Han har jo levet et liv i splittelse, også mellem kunstarterne. Ikke? Måske stammer det helt tilbage fra barndom med Hellerup. Og så kort efter oplevede han jo så chokket, da han som dreng flyttede til Vesterbro. Og jeg tror, at den splittelse på en eller anden måde har givet ham bredden, men også siddet i ham hele hans karriere igennem. Det rev hele tiden i ham.
Så derfor er han faret fra det ene til det andet. Ja, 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 nu kommer jeg. Jeg har taget min førerhund med. Flere gange årligt mødes Poul Bundgaard med sine gamle klassekammerater fra Ny Carlsbergvejens skole. Hvis ikke i årligt, så synger jeg. Det er en tiger, der synger udenfor, ikke? Der er alle, der er for ikke at synge. Åh, tænk, vi gik ud af skolen for 400 år siden. Det er utroligt, man holder sig sådan, hva'? Hvad hedder du? Vi kommer længere og længere tilbage. Skål, skål med jer. Skål. Vi kommer længere tilbage. Vi kommer til Trierstalderen for lidt siden. Skål. Åh, det. Nå, sådan smager øl. Da han kom ud fra Hellerup. Han var sådan en Hellerup-knægt. Men det fik vi jo hurtigt rettet sådan lidt af ham, ikke? Poul var ikke specielt dygtig til hverken matematik eller sprog, men han var ligesom den, der holdt humør og glæde op i dagligdagen. Skal vi ikke være sentimentale et øjeblik? Skal vi ikke skåle for vores gamle lærere? Jo. Nå, der er jo sikkert ikke mange, der er i live endnu. Det tror jeg heller ikke, det er. Skål, tykke. Ja, jeg mener. Skål. Skål, medflykker. Hej, hej, forstand. Jeg boede sammen med Poul. Sammen med 3-4 andre i samme telt. Han kunne ikke komme op om morgenen. Det kan han stadig ikke. Derfor var der en, der fik fat i en levende høne og smed den i teltet der. 4 drenge og en levende høne, det er ikke godt. Han var mindre dengang. Men han vågnede op. Det var det hele. Den var god. Den var god. Jeg er ham, der er over fra Amerika. Den rige onkel. Nej, jeg er rigtig. Ja, ja. På grund af dollar. Det mærker vi til, Sønder. Og det er ikke bare en yderfælde. Min måde er her, det er en måde her. Hvem kan de aldrig, nej aldrig her. Og så kommer der en masse tekst, og det kan vi ikke huske. Nej. Men vinderne, det er det vigtigste. Ja, ja, men jo gik det meget. Skål! Skål med at kigge ind for en anden gang. Hvem siger, at det ikke er lige så godt at være købmand, som at være operasanger og operettesanger og skuespiller? Det er jo klart, det er det jo. Efter skolen blev Poul Bundgaard udlært som købmand, men den unge komi ville hellere på teateret. Efter 2. verdenskrig fik han chancen. Det er den første rolle, jeg overhovedet har haft. Det var som postbud i Flagermusen. Jeg dansede med Gerda Gilbo. Jeg havde 3-4 replikker, du tror, det var svært. Værsgo, Fringadel. Her er et brev til dem, Fringadel. Og så dansede jeg rundt og sagde, tak for dansen, Fringadel. Og så gik jeg. Hun lever heldigvis endnu, Gilbo. Så hvis du ser det, Gerda, så siger jeg tak for dansen. Herren, som skabte alt på jord, skabte vel også dette bo. Okser, vildsvin, magtens hod, fjerkræ og fisk og sødt og surt. I 1961 fik Poul Bundgaard sit landsdækkende gennembrud i tv-operetten Farinelli. Det var dengang Danmarks Radios største satsning. Jeg sad hjemme, og jeg havde fyldt huset med familie og venner, de bedste, de sad der. Jeg kan tydeligt huske, når vi nærmede os, jeg tror det var 8, den blev udsendt. Ved sygtiden var jeg meget syg, og jeg havde frygtelig ondt af mig selv, og jeg måtte gå ud på gaden og sagde, hey, det er en stor aften her. Det går nok aldrig, og du er syg. Jeg var ikke syg overhovedet. Jeg havde det skønt. Jeg var bare nerver. Og efterhånden, som det gik, og aftenen, og der kom telefoner og telegrammer og sådan, så var det ligesom om, så havde det faktisk bedre. Jeg blev hurtigt helbredt. Det var en oplevelse. Pragtfuld oplevelse. Åh, nej, jeg kan ikke holde det. Jeg kan godt forsvare ham, for jeg kan lide ham. Konen skal jo have nogle penge og mange. Og Børge, han skal jo også have lidt at rute med. Og han bliver forledt af de to store, ikke? Og han fører gladeligt med, og i hver film får han sit sædvanlige store rejsel sammenbrud, når han opdager. Jeg vidste det, jeg vidste det. Det bliver altid sådan.
Den snart 75-årige Poul Bundgaard er ikke mindst kendt for rollen som Kjeld i Olsenbanden. Serien på forløbig 13 Olsenbanden-film er en af de største succeser i dansk filmhistorie. Egon, Benny og Kjeld trak hele Danmark i biograferne, og millionerne væltede ind. Altså 13 Olsenbanden-film, det redde jo stort set nordisk film fra fallit dengang, ikke? Og som Kjeld var han jo uforlignelig, ikke? Ja, den havde jeg også været ude for lidt. Der havde vi alle remedierne til, når min chef Egon skulle have sine gummihandsker og talkum på, så havde jeg det her. De fleste skuespillere vil jo gerne spille skurke, for det er som regel de mest interessante roller. Men det har han jo altså ikke haft lejlighed til at gøre i Olsenbanden. Der må han spille den der ægte mand, den lidt forkuede ægte mand, hvad han jo også har gjort strålende. Ja, jeg var meget nervøs. Jeg skal nok at falde, og det var det. Ja, han ligner jo sådan lidt velnæder dansker, ikke? Sådan lidt, der er lidt klaphat over ham. Jeg har en plan. Gudskelov. Det gør det, Egon. Ja, for vi havde jo håbet, du ved, Yvonne og jeg, vi har sølvbrøllup ind så længe, og vi havde tænkt os, navnlig Yvonne, hun ønsker sig en pels efter alle disse år. Og jeg har lovet hende, at hvis du har en plan... Du kan være ganske rolig. Frygt ikke. Jeg har en plan, som ikke kan slå fejl. Jamen, det lyder jo... Skide godt, ikke? Det forlyder jo, at måske skal den frem igen, så jeg må puste den klar. Ja. Jeg må frem igen til den 14. film. Jeg har hørt noget om det, man ved jo ikke, om det er rigtigt. Henning Bahs har dog længe været i gang med manuskriptet til den 14. Olsenbanden-film. I november måned bliver det endelig afgjort, om banden skal samles endnu en gang. Vi arbejder på sagen, og det bliver afgjort her en gang i efteråret. For vi kan, hvis vi skal i gang, hvis det bliver godt nok. Det er jo vigtigt, det er godt nok. Eller det skal jo der være bedre end godt nok, for det skal jo ikke alene leve op til vores egne forventninger, men også til publikums. Og de er jo store. Og det var ikke fordi, det var sådan lige med det samme. Det var ikke kærlighed i første blik. Nej, det var ikke for en tid. Måde. Ja, det tror jeg også. Jeg må have været blind. Jeg har altid troet på, at livet var noget ganske særligt. Og når man har været ved at miste det, og kommer tilbage og får den gave, det er at leve, så ved man, at det er noget ganske særligt. Tak for alt, min skat. Her er der pigen overalt i mit liv. Hende, den lille dejlige Kirsten, kaldet Petersen, men nu hedder hun Bundgaard, og det har hun sgu taget pænt. Selvfølgelig vidste jeg, hvem han var, men jeg må i alt tilstå, at det var ikke lige, hvad jeg havde regnet med. Han var, jeg brød mig ikke om ham dengang, da han var ung. Jeg synes, han var sådan, måske lidt for flødebollagtig. Sådan, når man mødte ham på strøget, eller så ham på strøget med stort halserklæde og sådan noget. Det var ikke rigtig mig. Mit liv består for det første af mine tre børn, og nu er jeg 6 børnebørn, det er meget godt klaret, ikke? Og så har jeg en dejlig kone. Det er mit liv. Det er det, det drejer sig om. Det er det at komme hjem til noget og have noget, der bygger en op. Så kan man tage meget. Vi har aldrig skændtes. Og jeg ved godt, det lyder i mange ører meget kedeligt. Det er der mange, der siger, at det er sådan frisk op med dejlige skænderi. Men det har vi altså åbenbart ikke behøvet. Fordi vi har aldrig skændtes. 7, 9, 13. Kirsten og Poul har nu været gift i 35 år. De mødte hinanden på Det Kongelige Teater, hvor hun var solodanser hos balletten, mens han sang i operaen. Poul gik jo altid ned til balletten og spiste frokost. Vi havde det meget hyggeligt. Og det var ikke fordi, det var sådan lige med det samme. Det var ikke kærlighed i første blik. Nej, det var det ikke for en måde. Ja, det tror jeg også. Jeg må have været blind. Så var det åbenbart, hvor jeg lagde mine fødder op på dit knæ, fik som lov du fik lov at til at spore. At hvile dit trætte ben. Ja, balletten sidder altid med benene oppe, når vi har været ude. Og hvad det var åbenbart 31,5 balletskål. Det kan man jo ikke stå for. Og så tror jeg, så kom det sådan lidt efter lidt, ikke? Ja. Poul Bundgaard var ansat i 15 år ved Det Kongelige Teater. Jeg mener, Det Kongelige har forsømt et eller andet der. Han fik jo aldrig sådan de store partier, vel? Selvom han jo var en tenor af Guds nåde, og nogen vil så i dag sige smørtenor, ikke? Og det er så også okay, ikke? Og så kom så Preben Kaas og spurgte ham, om til Cirkusrevyen. Hej. Jeg har det glimrende her, du sagde, hvor meget får man derude hos dig sådan for en sommer? Og så nævnte han et beløb, der svarede til næsten 4 års gas i herinde. Så sagde jeg, ved du hvad, jeg har ombestemt mig.
Jeg får nogle udmærkede japanske landkrabber, fordi den dame har fået din salami. Nu vil jeg også passe den anden sine bukser, fordi den dame ikke kan tåle chokolade. Ude på Cirkusrevyen, hvor jeg har haft mit fire af mine bedste teaterår. Det var sammen med Dirk Passer og Preben K., så vi havde det så skønt. Men årene i Cirkusrevyen markerede også et brat skift i Bundgaards karriere. Derude fik jeg det første anfald, om jeg så må sige, af sceneskræk. Min angst den gik på, at jeg nok ikke kunne huske teksten. Og det kunne jeg også godt, men angsten kan tage modet fra en fuldstændig. Og hvis ikke min kone havde været ved teateret og forstod det, og var holdt op for min og børnenes skyld, som skulle passe børnene og mig, så kom hun og passede mig derude i 14 dage som min åndelige påklæder. Og hun fik mig på ret køl igen, men det er noget værre noget. Man tror, at man ikke kan, så kan man ikke. Og det er egentlig frygteligt, når man efterhånden bliver ældre og egentlig kan en del af sit fag, at man så ikke tør. Det er dumt, men sådan er det altså. Så hældede jeg med filmer og gramofoner og fjernsyn og sådan noget. Hvad er det nu? Jeg skal lige se dem. Jeg skal bare lige se dem. Det kunne jo være, at de var falske. Er det vanvittigt? Er det skrubhamrende galt? Begynder du at blive blødjazz? To gange har Poul Bundgaard modtaget dansk films fornemste pris, en Bodil. Priserne fik han for sine præstationer i filmene Slå Førstfrede og Hærværk. Ja, den bedste rolle, jeg har haft, som enhver skuespiller ville slikke sig om munden for at få, det fik jeg i Tom Christensens Hærværk. Og jeg spillede en, der hed Den Evige Kær. Den rolle er den bedste rolle, jeg nogensinde har haft. Og den har jeg altid ønsket mig at få en, der bare lignede den. Men den er ikke kommet, den kommer. Åh, den kommer. Det håber jeg. For fire år siden blev Poul Bundgaard ramt af voldsom sygdom. Jeg har haft fire blodpropper i hvert fald. En i hver lunge, en i hjertet og en i benet. Og to bypass-operationer. Lægerne sagde aldrig til mig, Gud være lovet. Jeg er ikke en af den slags læger, som er moderne i dag, og sagde, at de skal dø om lidt. Det er jeg meget glad for, det sparede de mig for. Men børnene kom og var glade, og jeg vidste jo ikke, at min kone og børnene gik ud på toilettet bagefter og græd. Det vidste jeg ikke. Jeg er ikke bange for at dø. Jeg er bange for at miste den oplevelse, det er at se mine børnebørn vokser op, hvad jeg selvfølgelig nok ikke får lov at sige, men altså, fordi de er så unge, ikke? Men det er det, jeg er bange for. Ikke det at dø. For det, så dør man, og så er det sket, ikke? Men reinkarnation, ja, hvad er det? Dragten, det er lægemet. Okay, det smider man væk. Men så er der noget, der hedder sjælen. Hvor sidder den? Det ved man ikke. Og er den der? Ja, mener jeg ganske bestemt. Og det mener jeg. Hvorfor skulle den ikke kunne komme igen? Det er jo sikkert naivt, men altså, lad mig sådan være naiv. Men det giver lidt sådan lidt tro på det hele. Hans tro er flere gange blevet bekræftet af uforklarlige hændelser. For eksempel mærkede han sammen med Kirsten tilstedeværelsen af sin afdøde kone en juleaften for mange år siden. Så ser jeg døren åbne sig ind til mine børn. Og så døren mærkeligt, tænker jeg. Og så bliver den lukket igen. Og så kommer min kone ud fra en anden værelse og siger, hvorfor du er lige bleg? Hvad der er vejen, du er syg? Men fortæl lige, hvad det var, jeg lige har oplevet. Så får jeg ind og kiggede i skaber under sengen, og der var ingenting. Der er ikke noget med trækvind og sådan noget. Nej, sådan kunne jeg fortælle mange ting. Ganske rystende ting. Mens vi er ved uniformer, så kommer det. Min kone bliver bange for det, og jeg bliver lykkelig for det.
fordi det bestyrker mig i, at det ikke holder op. Det er jo naivt sikkert, ikke? Men sådan ser jeg på det. Nu er det nat, en bedrående nat, som vi kalder Bellanotte. Nu er Poul Bundgaard i gang igen, og den gamle smørtenor kan I nu. Tænder lukkende skær i den lyse Bellanotte. Alt er bare skønt. Han er virkelig, jeg tror, han er død lykkelig for hver morgen, han slår øjnene op og opdager, at han er i live og i stand til at stå ud af sengen. Livet er på en eller anden måde hans arena, ikke? Han vil gerne være med. Ozon lag 20.000 ton CO2, surregn, kvælstof, biosfæren og sådan noget. Bare rolig, Kjell. Det er skide godt. Hvorfor kommer han ikke? Så selvfølgelig kommer han. Sidste år samledes Olsenbanden efter 16 års pause og indspillede en reklamefilm for elselskaberne. Skal vi så ikke begynde at knappe op? Det er ligesom lidt mere gæstfrit. Egon, han plejer også. Tid nu stille. Måske drikker Egon slet ikke mere. Det er mange i vort, måske mineralvand. Han underholder holdet og sine medspillere og sig selv især. Det er meget festligt. Han har en evne til at give andre mennesker gode oplevelser, enten han synger for dem eller fortæller historier eller er der. Han er meget sprudlende. Den gamle 75-årige tror, han har et barn endnu, ikke? Poul Bundgaard fylder 75 år på mandag. Det er jo tjort ud. I forvejen er jeg rigtig fødselsdagsbarn. Jeg har altid glædet mig til mine fødselsdage. Det gør jeg stadigvæk. Jeg må desværre indrømme, at du har været god. Mm. Skal du have et kys? Ja, tak. Er det rigtigt? Mm. Har jeg råd tid? Nej. Nå. tak for alt, min skat. Lige måde. Jeg skal nok endda love eller hvem, men nej, det er for meget. Jeg vil love ikke at synge. Nej, det kan jeg ikke love, jeg synger nok alligevel. Det må de finde sig i. Du dejlige, varme og kærlige ven, tillykke og tak. Og nu må du godt synge.